Hej YouTube, i dag vil jeg gerne vise jer en mod. Gå væk, ko. Nå, den er sød, den lille ko. Det er altså sådan en mod, hvor man, hvor den kan på. Det er sådan en mod, hvor man kan få sådan en masse dyr, man så kan ride på. Og i det her tilfælde er altså en ko, men man kan få mange flere. Så er en edderkop. Sig til. Så har vi en gris. Vi vil have en gris op. Nej, vi skal have en blå en. Der var en. Kom her. Ned i hullet. Ned i hullet. Ned i hullet, siger jeg. Ned i hullet. Nu skal ikke gå så hurtigt. Lad være. Dumme gris, lad nu være. Ned i hullet. Den går sygt hurtigt. Lad nu være. Lad nu være, dumme gris. Dumme gris. Dumme gris. Dumme gris. Nå, det kan også være lidt. Så er det. Dumme gris. Ja, og så kan man selvfølgelig få rigtig mange. Ligesom man får ud, ligesom man plejer. Så det har jeg faktisk ikke fundet ud af. Lol, det kan man lige nu. Nå. Ja, sådan kan man få mange. Men den jeg allerbedst synes jeg, den viser jeg lige. Drage! Den er også, hvis man vil vinde Minecraft, så skal man vinde over sådan en her. Men det var det YouTube. Jo, jeg skal lige vise jer, hvordan man downloader modden. Det er YouTube. I går ind på Skydas, altså SKYDAZ. Prøv lige at skrive det. Sådan staves det. Sådan, der staves det. Ja. Så når I kommer ind, så skriver I bare så skriver jeg det her. Sådan der staves det.
Sådan. Okay. Så går I ind, og så Animal. Så trykker I på den, når I har søgt på den. Så kommer der sådan ja, så står der sådan hernede downloads. Hvis I går helt ned næsten helt ned i bunden, så står der downloads. Og så skal I trykke download her exe. Ja, så trykker I på den, når I har download. Det gider jeg ikke lige, fordi har jeg download. Og så trykker I, finder den lidt frem. Så når den er downloadet rigtigt, så ser den sådan her ud. Og så skal I trykke install mod. Så skal I trykke ja, og så OK. Og så skal I bare vente. Og ja, så skal I bare downloade den, og så skal I bare trykke OK. Og så skulle den gerne være installeret. Men YouTube, det var det. Vi ses, for nu ringer han der bare. Okay, det er på den måde, I gør det. Vi ses.